hvad man kan bruge, og de selv ved, hvad det er. Er det rigtigt, Lasse? Bliver du lige her, kammerat? Vi skal lige over på den anden side. Hvorfor tager du ikke din telefon? Er du galt trafikkomt, mand? Thank you.
at holde kø igen. Så er man fanden pærk med at få idiotisk fanden.